Hej sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag så har jeg vundet 3.000 subscribers, hvilket er fuldstændig sindssygt. Jeg vil gerne takke jer alle sammen for at følge med på min kanal. Jeg håber, at I kan lide mine videoer. Det er i hvert fald, jeg er glad for, at I kigger med. Jeg har skrevet på Twitter her for nogle dage siden, eller en uges tid siden, at hvis jeg ramte 3.000 subscribers inden min og min kærestes årsdag, som er den 28.11.2015, så ville jeg farve mit hår blot. Så det gik ret stærkt. Der gik en uge, og så havde vi fået 250 subscribers, så det gik ret stærkt. Her på de sidste 30 dage, der har vi fået over 1.000 subscribers, så det er fuldstændig sindssygt. Så vi skal selvfølgelig farve mit hår blot. Ja, hvordan gør vi det? Altså, vi skal bare blande. Så vi skal lige hurtigt... Hvad? Vi skal bare blande sådan nogle ting sammen. Okay, så vi skal blande nogle ting sammen, og så skal det op i mit hår, og det får vi lige hurtigt gjort. Og så vender vi tilbage og kigger lige om lidt. Jeg kan ikke åbne den her. Der er jo ikke mere end. Nej, det var der, når vi bruger det, så ligesom, vi får ikke bruger det på bordet. Nå. Der. Vil du have den der på, eller skal du bare bruge den, hvis det er bedre? Altså, vi har jo plastik over det hele, så tror du ikke, det er fint? Jo. Ej, hvor er det klamt. Ja. Det gør det. Jeg tager min telefon ned af min lomme. Ud af den? Ja. Ja, det burde jeg nok finde. Jeg har bare sådan nogle dejlige handsker. Kan jeg ikke sådan nogle på? Nej. Nå. Men du ser gør hår. Vent, jeg vil også lige have min høretelefon ned af lommen. Vil jeg ikke bare tage en billede af det her, og ligesom dig, og ligesom... Shit, sat den ind. Sæt den. Og Snapchat, please. Yes. Er du ved at være færdig? Nej. Super! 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 Ja. Jeg kan ikke få en bøjde med mig. Skal det så bare ud i mit hår? Er du klar? Nej. Er du ikke? Jo. Ved du, hvad du gør? Ja! Gør det, så er det klar. Hvor lang tid er det, det tager? Altså, jeg sparer på det her i håret på dig, og så skal jeg vente en halv time. Og så står jeg på cykler af. Hvad er hår? Okay, let's go. Let's go. Let's go. Far? Ja. Så længe det ikke løber ned ad siden. Det løber ned ad siden. Ja. Godt. Hvad er det, føles ulækkert? Jeg vil ikke have noget i hovedet, for det stinker virkelig dårligt. Hold hvad? Den her. Åh, oh, ja, okay. Nu så sådan, at vi siger det for nu. Hvad? Det er jo lige, der er sådan. Ligesom jeg. Der sidder sådan. Du ved godt, det er ude på den her bølle, ikke? Ja. Hvordan fanden kan det komme ud på bølgen? Kan man godt vaske det af fingrene? Ja. Er det blåt lige nu? Noget af det, ja. Noget af det? Det føles vildt mærkeligt. Ja, det stinker jeg også. Får jeg noget på øret? Ja. Er det mere, du havde i forfra? Nå. Ja, det har jeg været med. Fuck, hvor nice. Woohoo. Fik jeg det næsten i øjet eller sådan? Ja. Du har de her handsker meget, meget tæt på mine øjne. Hvordan ser jeg ud? Mærkeligt. Mærkeligt? Ja. Det siger du ikke. Det bliver ikke lille endda. Nej. Sådan. Sådan? Ja. Jeg kan smide den her ud, ikke? Fordi det er sådan noget. Hvis jeg eksploderer mod vas. Eksploderer? Ja, den ligesom ophuser med alle de kemikalier, der er i. Og så bang!
Okay. Hvad så nu? Det skal jeg så bare sidde sådan her? Det skal vi vente en halv time. Der skal vi vente en halv time. Hvis du ikke se Walking Dead. Det kan jeg jo ikke. Jeg kunne bare sidde der og se den. Skal jeg sidde her og se The Walking Dead? Ja. Okay. Vi ser The Walking Dead, og så er vi tilbage lige om lidt. Yes. Du har taget min plads. Oh. Vi har nu ventet i en halv time, og vi skal til at vaske det ud, og så skal vi se bagefter. Hvad er det, du laver? Det kan jeg godt høre. Nå, vi skal op og vaske det ud, så det går vi op og gør, og så kommer vi ned om lidt. Og så skal vi se resultatet, så... Nu er det blevet blot, og ja, det var en rigtig god challenge, så jeg vil gerne sige tak fordi, at I har kigget med. Jeg håber, at I har nydt den her 3000 subscriber special, og så ses vi i en anden video. Hej.